olympiade. Det ved jeg ikke. Jeg smutter. Jamen, kan du have en god tur, Karl-Ein? Jo, tak skal du have, dog. Knud, hvis der er arrangement eller noget, så bare lige henvis til brugsuddeler. Jeg går lige over og siger ordentligt farvel til Knud Erik. Så kan I lige gå i forvej. Nej, det bliver spændende at komme udland. Nej, for hunden. Det er vej til Barcelona. Jeg håber, I kan jeg kram. Det er for langt og udtrykkeligt i kontrakt med Slejmand. Det skal være gjort. Han er hård at forhandle med. Om Slejmand, det må jeg indrømme. Men jeg fik min vilje til sidst. Jeg sagde, at jeg vil have en filmhold i Barcelona. Til gengæld så får du lov at vise alt fodbold fra Borris stadion. Den gik han med, og han også blevet skiftet ud, siger han. Ja, hej! Kan I have? Pas godt over by! Åh, det er festligt, jeg får listen. Åh, jeg får tårer i øjnene. Hej, Tage! Nå, jamen altså. Du skal lige have en lille gave med dernede. Åh, oh, tak. Så rundt dernede. Hej, pige. Hej. Tak for, de måtte være over, Tage. Ja, de måtte være. Det er noget, det glemmer jeg. Ja, det er godt. Tak skal du have. Tak for. Du har en god tur, Remi. Tak for. Pas godt over by. Jeg står og fandme blev helt hovedet i øjnene. Nå. Ja. Nå, jeg skal skynde dig. Jeg vil gerne have en enkel til Barcelona. Ja, jeg har den klar til dig. Jeg skal ned og interviewe Karl Lewis. Ja. Jeg må da hjælpe sig. Det skal jeg gøre. Det er her. Nej, ved I hvad? Nej. Jamen så farvel! Det blev en oplevelse! Så, jamen det er... Nu hyler han! Ja, og næste tårer ved rapport fra Karl Einar BNN, Borris Nærradio Fjernsynsafdelingen, kommer på næste søndag, og vi følger selvfølgelig Karl Einar på hans rejse ned igennem Europa.